Ja. De er jo I gør det med vilje, du. Hvad? Jeg tror, de gør det med vilje. Ja, det må jeg. Ja, det håber vi på, det ud af det. Han har sgu selv lært os det. Er der 4 der? Ja, det kan jeg sgu noget. Jeg vil ikke have noget kram, jeg vil gerne give over. Det er godt, tak. Og nummer 3, det er jo byer. Der er 2 træer, ikke? Og Flemming. Så nummer 2, det er det. Bent. Hvad fanden, Knudsen? Kunne du ikke vinde den der? Og så er en sikker nummer 1. Kjeld. Hvad fanden, kunne du ikke vinde den der? Ja, okay. Og Kjeld vinder? Det kunne jeg lige på YouTube, det her, mand. Skal vi bytte? Ja, C kommer efter B. Så er det D. Men hold det. Nummer 4 der, det blev Måns. Tak. Og nummer 3, det blev Mads. Og Monopolet. Mads, næste gang bliver det nummer 2 i det holdet, det blev... Jeg kan have 24 skæve. Poul H. Hvad fanden er Poul H? Han er gået. Han er gået. Ja, Mogens har den. Han er kasserer, mand. Hvorfor er jeg gået? Og vinderen af hold D, det blev Stenkassen. Nej, det er det ikke. Det er ikke mig, der har lavet det der. Det er Sten. Det er ham, der sidder ved siden af dig, der har lavet det. Skal vi ikke lige, mens vi er ædru, årets klubmester og runner-up, nummer 2 til klubmesterskabet, det blev Helge. Bare fortsæt. Og nummer 1 med meget sikker og overbevisende sejr, Stenkasse. Ja, 232. Spiller til 232. Endnu. Du skal bare ringe efter. Ja, vi skal videre. Dagen er kommet. Hold på en flot fjerdeplads, der blev det Willy. Hvem er dem? Hvor er Willy? Ja. Lund, han vandt jo. Han er så synlig. Skål, Willy. Ja, stort set. Nummer 3 i E-rækken, Flemming. Ja, tillykke Flemming. Flot spillet, hva'? Og nummer 2 blev Willy Lund. Ja, det er også en Tillykke. Det er aftalt. Du ikke noget, han ville have. Og nummer 1 i E-klassen blev Sten. Ja. Nej, det er umuligt. Svindel. Matchfixning. Vi mangler 2 grupper. Hold F, så på en flot fjerdeplads. Jørgen. Er Jørgen med? Så er jeg godt med at få den. Jeg ved sgu ikke. Har vi andre Jørgen? Nej, det er umuligt. Det er umuligt. Ikke på en fjerdeplads i hvert fald. Nå, fjerdeplads. Nummer 3 blev Henning C. Har du fået Henning C? Regner med, der er en tilbage. Det står der. Nej. Henning, det er måske bare dig, Henning. Nå, det er.
Flot med en tredjeplads. Tillykke. Det, Han er ikke mærke, han er nyklippet i år. ja, blodsbrødre. Nummer 2. F-gruppen, det blev Vagn. Ja. Godt spillet, chef, mand. Stærkt spillet, mand. Men øverst, en af medarrangørerne, Ivan. Dagens største overraskelse. Hvad sagde Kølekaj Så derovre? har vi sidste gruppe, inden vi skal spise, på en 4. plads i gruppe G. Ole. Nej, det er det. Bare sådan noget. Se på dem der. På en flot andenplads, så blev det Kølekaj. Kølekaj, mand. Det var derfor, det var en anden plads. Og der er han igen. Sidste gruppe, det blev Mogens. Nej, den holder ikke. Mogens da. Tirsdags Tortes holdt bedste spiller, når han gider. Jeg spiller mod eliten, det var sgu godt. Ja, det var ikke dig, Bjørn, der var eliten. Jeg tror, at der er mad om ikke så lang tid. Er det rigtigt, mand? Det er ikke mig, det spørger... Hvad er mad? Hvad er så mad? Gamle Ville Lund derovre. Ivan serverer. Arne ser roligt ud. Sten Edegaard. Kjeld. Kjeld, har du klar i 19 klar? Har du klar i 19 klar? Nej. Så når Jørgen begynder at synge, så skal du... Ja, det er dig, der har sangene. Hvad? Hold da kæft, mand. Ole Jensen, klubbens bedste spiller, hvis han gider. Og der er Karl Martin, Ben Knudsen, simpelthen og kasseren, det er den vigtigste, og Kølekaj. Og Sten Kasse, der er tabt til uretfærdigt 232 point. Det er ikke meget, der bliver sunget derovre. Du skal synge, Magne. Du skal ikke sidde og drikke. Hold kæft, hvor er det dårligt, mand. Er I klar over, det er Brøndby IF's, en af Brøndby IF's slagsange, det her? Altså, opflætningen er besværet. Det var 3 stykker i klubben, der der. Kaskaj, det er noget af det dårligste, jeg har hørt det der.
fandme ikke fremragende. Det var